I dag drager vi mod England! Ja! Mod skibene! Ja! Svend, skal du ikke have hjelm på? Jeg synes, den er ret irriterende, den. Den giver sådan en kløe i hårbunden. Nå, men... Hjalmar, jeg rider forsigtigt. Der er ingen, der siger, at du ikke rider forsigtigt, Svend. Men, og hvad skal jeg gøre ved den, når jeg kommer frem, Hjalmar? Skal jeg rende rundt med sådan en hjelm i England? Ja, det tænker jeg. Ja! Hvad sker der? Svend vil ikke have hjelm på! Han siger, den klør! I hovedbunden! Jeg kan sgu ikke rigtig høre, hvad du siger. Jeg er ikke typen, der bruger hjelm! Men det er en god idé. Den smadrer mine flætninger! Svend. Svend. Ja? I kan plyndre lige så tosset I vil. Men I tager hjelm på. Ja. Du skal se, englænderne bruger sikkert også hjelm. Mod skibene! God tur, far! Er du okay?